Jeg har jo været sådan lige på kanten af stress og med videoer og jeg sad jo op her i går og sad op til klokken 7. Oh, ja. Jeg optog 8 videoer på en nat. Jeg redigerede 6 på en nat eller sådan noget, hvor 3 af dem var FIFA-videoer. Det er jo sådan, hvor jeg sådan, det er jo bare sådan en quiz, hvor jeg lige klipper 3 gange. Ja. Og det var fucking hårdt. Uh-huh. Og så, ja, shit, man. Hvad? Hold da kæft. Hvor jeg lige klipper 3 gange. Nej, jeg mente, det er jo omvendt. Ja, jeg havde jo lavet 3 FIFA-videoer, hvor jeg netop ikke bare skulle klippe 3 gange. Okay. Altså, hvor der var zoom-effekt og alt det der. Ja, ja. Og sådan, jeg var på kanten af stress. Altså, jeg nævnte jo det faktisk det der på podcasten forleden, og det nævnte jeg så over for min far, og jeg nævnte det over for min mor, og så har... Du weak, eller hvad? Nej, men så kan jeg godt mærke, at de begynder at være lidt mere sådan... Skal vi gøre det her for dig? Skal vi gøre det her for dig? De begynder at være lidt mere sådan, okay, nu bliver vi nødt til at tage control her. Så min mor, hun sagde, fokuser på dit arbejde, så får hun nøglerne, mens jeg er væk, og så i den her uge, der vil hun komme og bygge tv-bord og sofa-bord, som faktisk er det eneste. Derfor spurgte jeg, at komme til Kolding i den uge. Ja, men hun får adgang til lejligheden, så hun kommer sikkert til at komme ned for at rydde op, og så kommer jeg hjem til at... Det er helt godt. Ja, der nu, mangler, ja, ja nu mangler der bare lige sådan... Der mangler et tæppe, jo. Det er det start. Ja. Et tæppe? Ja, et tæppe til under bordet. Nå, du gerne have... Ja, det vil jeg gerne have. Ja. Men soveværelset er pretty much på plads. I kan jo også se planten derinde nu, som Frederik smadrer. Ja, som Frederik han... ja. Et er skulle det. Men TV'er sat så godt op, god højde. Der er skab. Igen, små ting, der mangler. Bare lige husk. Det går, du stresser. Men når det podcast er ude, så ligger vi fra stranden. Og det er også det, sådan legit. Og nyder livet. Ja, i går, hvor jeg skulle redigere de der 3 gange, i forhold til de 4 videoer, så kom jeg igennem en, og så ligger jeg bare sådan, det jeg plejer at gøre på en dag nærmest. Og så gik jeg igennem næste, og jeg blev bare ved med at sige til mig selv, om 48 timer, så skal jeg ikke tænke over det en uge. Ja, der var fri. Og så rører der bare, money ind på bankkonto, uden jeg gør noget som helst. Det gav. Det er det gode liv. Eller rører konto noget, hvad det er, men. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, så. Det vigtigste. Ja, selvfølgelig. Ja. Bare det her, det synes du ikke er content. Du sagde, at han blev shit. Overhovedet ikke. Og den bliver shit. Den er det er derfor, jeg bare snakker nu, fordi der er ingen forventninger. Matt, jamen, du... Der er jo ingen forventninger. Okay. Har du forventninger til Alanya? Nej. Tror du også, det bliver shit? Nej. Du har... Hvad? Nej, jeg har ikke forventninger. Du har simpelthen ikke noget? Nej, men det er fordi... Altså, det der kan ske dernede... Det snævner vi også sidste gang. Altså, enten så... Lytter du overhovedet efter? Jeg synes, du vil snakke mere om det. Ja, altså, jeg ser jo bare det der med, at Frederik, jeg ved, han forventer, at det bliver... Total party-arty, byen bliver sindssygt fed, der kommer til at være masser af tøser på hoteller og bla bla bla. Ja, okay, men det er jo også høje forventninger. Jeg tænker bare sådan, du har forventning om, det bliver en fed tur. Du har altså. En god tur. Nå, men jeg har forventning om, at vi kommer til at have det godt lidt lige meget ved. Ja. Så vi kommer til at ligesom da vi var i byen med Thaj og Frederik, hvor det var dødt. Nej, egentlig den seneste gang, hvor der egentlig ikke var nogen, men vi formåede alligevel at have en hyggelig aften. Giver det mening? Ja. Så det samme med, hvis vi kommer derned, og der er nogle tøser på hoteller bla bla bla, og byen er død. Så fuck det, så kommer vi til at bare slappe af ved poolen, og bare vibe. Aha. Så men på den måde. Okay. Jeg har ikke høje forventninger. Hvad er dine forventninger til det her? Sådan, altså, sådan er det bare, om 5-5 minutter, så er vi done. Altså den her podcast? Ja. Det sagde vi jo, vi ikke måtte nogen tid på. Det er også det. Nej, fordi hver gang vi siger, at det bliver en kort podcast i dag, så bliver det 4 timer. Det bliver 2 timer. Den bliver længere. Men overhovedet det, ikke? Og det gør den. Du er syg over. Klokken er 5:01 om natten. Yeah. Og jeg mangler faktisk stadig at redigere en video med. Det er ikke fordi, og det er ikke fordi, vi skal stoppe på grund af den. Det er bare fordi, jeg ved, at om 2 timer... Skal du redigere en video? Jeg skal redigere vores forholdsvideo. Jeg mangler da også 4 thumbnails, sådan noget, jeg skal lave. Holy shit, jeg forstår sgu da godt, du er ved at få stress, mand. Ja. Altså, vi skal flyve klokken... Matt, altså... Vi skal flyve 9 timer. Siger... Du kan også bare gå midt under podcasten, så lige kunne lave en thumbnail i 10 timer. Nej. Okay, færdig. Men Matt, har du overvejet bare sådan at få en editor på din video? Eller få... Jamen, jeg har noget på 1 eller 2. 2, tror jeg. Ja, 2. Hvis du... Altså, du skal jo stress med det. Altså, du... Jeg ved det godt, man cross... Jeg er flyttet hjemmefra. Jeg skal betale regninger og alt muligt nu. Jeg er blevet voksen. Jeg skal have... Der skal penge ind på konto. Good point. Det er et godt argument. Altså, man kan sige... Jeg kommer til at have 5 videoer til sengkanal og 4 videoer til main. Det er jo ikke godt nok. Nej, han er faldet lidt af på den. En lille smule. Ja. Jeg troede, du sagde, der skulle sådan mad på bordet og sådan noget. Ja. Bro, vores dag den anden dag var fucking god. Vi sidder bare optager i sådan 4 timer. Bare grinder. Nå ja. Bare sådan, bare mig og ham. Det var fucking fedt. Ja. Nice. Især fordi du ikke var der. Ja. Det var mega, vi præcis. Vi chillede og fest. Ja, det var virkelig sådan en ting, hvor jeg tænkte, det burde man gøre noget ofte, fordi det gør tingene meget nemmere på en uge. Ja. Ja. Også fordi, jeg sendte det jo så bare videre, så jeg skal ikke stresse med det efterfølgende. Nej, det er også det ikke. Så, altså, jeg har da også sådan, hvis det virkelig er kritisk, så behøver jeg ikke flere videoer. Altså, lige meget hvad, så har jeg videoer, der kan strække ud på en uge. Mm. Det ved jeg. Så, hvis vi fucking døde bagefter,
så lader vi det ligge. Så må den der forguys-video vente. Ja. Okay. It is what it is. Så ryger min jo bare ud. Jamen, det kan den. Det må den gang gøre. Det håber jeg. Ja. Så har jeg en video liggende til, når jeg kommer hjem. Selvfølgelig. Kommer kraftigt mig også hjem tidligt. Hold da kæft. Ja, vi skal flyve klokken 6 lørdag. Ja, og så på grund af lokalen, så er vi jo allerede i Billund 9.15. Mm, ja. Oh, er vi? Det er faktisk gave nok. Så vi, for jeg har planer hele lørdag. Oh, så jeg er potentielt hjemme i sengen inden klokken 11. Det er jo fucking sygt at tænke på. Ja. Fordi jeg kan huske sidste år, hvor jeg var i Kreta, der gjorde vi også det samme, hvor vi rejste klokken 4-5 om morgenen. Og det er så mærkeligt lige pludselig at ligge hjemme sådan der klokken 10-11 til middag og være sådan, jeg har været i Grækenland i dag. Ja, det er jo ligesom vores London-tur. Da vi sidder der i toget der i Vejle, klokken den har været 11-12. For 6 timer siden løb vi rundt på en motorvej. Ja, ja. I London. Det er rigtigt. Mod trafikken. Altså surrealist at tænke på. Ja. Ja. No. Se, vi har ikke mere at snakke om. Jeg har masser at snakke om. Har du lyst til at være her? Eller her har jeg. Nå, okay. Det er min crib. Ikke podcasten. Okay. Der er du bare... Der er en af mine venner, vi holdt jo forfølse for første gang her. Det sagde jeg også sidst på gang. Han har klemt sin højtaler, så den går også bare rundt og vibe med nu. Den passer også til din tøjstil, den der højtaler. Jeg tænker bare, det er sådan, sådan at, vildeligt, det er sådan, at du går rundt med, at det er jo en ghetto blaster, det der. Altså, det er det jo. Er det virkelig så meget 90'er outfit, det her? Ja. Det er sådan noget Beverly Hills-agtigt. Nå?